Søndag aften gjorde han altid rent i badeværelset. Han vidste ikke hvorfor. Sådan havde det bare altid været. Uanset om det var snavset eller ej. Og han pudsede spejlet af min spray. Uanset om han pletter på eller ej. Og når han så var færdig med det, så satte han altid en ny toiletrulle i holder og smed den gamle ud. Selvom der næsten ikke var brugt af den anden. Ja, sådan havde det altid været. Søndag aften gjorde han altid rent i badeværelset. Han vidste ikke hvorfor. Sådan havde det altid været. Uanset om det var snavset eller ej. Og han pudsede spejlet af min spray. Og når han så var færdig, satte han altid en ny toiletrulle i holderen og smed den gamle ud, selvom der næsten ikke var brugt noget af den anden. Ja, sådan har det altid været. Ja. Det er sgu da rigtigt. Du kan godt tage noget vand. Tak. Hver søndag gjorde han rent på badeværelset. Han vidste ikke hvorfor. Uanset om der var snavset eller ej. Og han pudsede spejlet af med en spray. Og når han så var færdig, så havde han altid en ny rulle toiletpapir i holderen og smed den gamle ud. Selvom der næsten var brugt af den anden. Ja, sådan har det altid været. Hver søndag gjorde han rent i badeværelset. Han vidste ikke hvorfor. Uanset om der var snavset eller ej. Og han pudsede spejlet med en spray. Og så når han så var færdig, satte han en ny toiletrulle på holderen, og så smed han den gamle ud. Selvom der næsten ikke var brugt noget af den anden. Sådan har det altid været.